Sådan der. Og jeg droppede en bombe her, det er rigtig dumt. Lad os lige komme væk. Wow. Bare roligt, den eksploderer først, når jeg trykker G. Det der sker, Kova, det er, at jeg lander lige ved dig, og så samler jeg dig op, og så skal vi ud og flyve. Wow, du står på den der. Wow, jeg lander lige ved siden af dig. Bliv stående, hvor du er. Oh, jeg blev ikke stående. Bare bliv stående, jeg lander lige ved siden af dig. Oh. Wow, sorry. Nej, det var ikke med vilje. Om jeg trængte til en klipning, det er der ingen tvivl om. Jamen, det var da uheldigt, og du fik også farvet dit hår rødt, kan jeg se. Der er i hvert fald en kæmpe rød pøl. Jeg tror måske, der blev taget lidt for meget af i toppen. Ja, bare, ja, den her gang sker der ikke noget, bare roligt. Sådan der. Okay. Wow, jeg ramte dig rent faktisk. Det var altså ikke min skyld. Nej, det var mig, der hoppede ind i dig. Kom ind, min ven. Åh, det er så hyggeligt, det her. Jeg var der, det. Kom nu ind. Jeg er ind. Nå, kan du ikke sætte dig ind foran? Hvordan gør jeg det? Ja, du går op til foran, og så sætter du dig ind. Du stiller altså urimelige krav. Okay, hvorfor kunne jeg ikke bare gå ind, du ved, sådan gennem loven? Jeg ved ikke, hvad hedder sådan en der. Dør. Ja, men den der store dør i siden, ikke? Hvorfor kunne jeg ikke bare bevæge mig videre ind? Ja. Vi skal hen til, jeg tænker, vi skal hen til en butik. Og den nærmeste vej, det er ved at flyve ind over Fort San Kudo. Det sker der ikke noget ved, vel? Jeg ved ikke, vi skyder lidt, hvis der sker noget. Ved ikke, gør det? Ja. Ja, 4 stjerner. Ja. Det er ikke så godt. Det sker engang med dem. Det er ikke så godt. Vi skal lige væk. Ja, det skal vi nok komme. Vi skulle have valgt en hurtigere helikopter til gengæld. Jo, ja, fordi vi har da flere at vælge imellem. Eller det har du måske. Ja, jeg skal lige. Kan du ikke lige sætte GPS til en eller anden forretning, fordi vi skal lige røve den? Jo. Ikke for pengene selvfølgelig. Åh, der er en anden helikopter faktisk. Nå, det er politiet. Kan vi flyve ind i dem? Hvad sker der her? Prøv lige at se det der. Wow! Hvad laver du? Vi rammer dens propel. Det er så rimelig syret ud det der. Det har jeg faktisk aldrig prøvet før. Jeg skyder den. Jeg skal dø. Stærkt. Sådan der. Nej, den døde ikke. De skal ikke tro, det er noget. Sådan der. Wow! Ja, hvis det her var virkelig, så var vi begge to meget styrtet lige nu. Endnu en af dens buddies. Jeg tror faktisk ikke, at meget styrtet kan gøre det. Jeg tror, vi ville være det, man kalder død. Det var noget af en dogfight, det der. Har du sat GPS? Det har du. Nej, det er til noget helt andet. Men jeg tror ikke, vi kan se butikkerne, når det er, at vi har politiet efter os. Vi må bare ind i byen, så jeg tænker, at vi finder en på et eller andet tidspunkt. Det må vi jo gøre. Vi er ikke så langt. Okay, det er ikke så galt. Nej, altså. Hvis vi styrter ned, så løber vi der bare. Det er da slet ikke det. Præcis. Vi skal ind til det der med at være inde i en forretning og så røve den. Det er jo ikke, vi gør det jo ikke for pengene, vi gør det for oplevelsen. Og ikke faktisk ikke kun for oplevelsen, vi gør det faktisk også fordi, at vi ved, at folk i butikken sætter pris på, at vi ligesom sætter deres butik på verdenskortet, hvilket betyder, at de tjener flere penge. Det er jo det. Det er også faktisk, selvom de mister livet i processen. Jo, så men du skal tænke på det, det er jo en investering, de laver. Altså, det er jo ikke gratis at hyre os til ligesom at lave et PR-stunt, vel? Det er jo sandt. Altså, efter det her, så kommer alle aviser til at skrive om den. Er der en forretning hernede, forresten? Det tror jeg ikke. Så skal det være en tøjbutik. Det var ikke en forretning. Okay. Nej, Op igen! Nej, vi var næsten sluppet af med Los Politios. Hvis idé var det at flyve ind over Fortland San Kudo? Ja, hvad skete der der? Ja, hvad skete der ikke der, er nok spørgsmålet. Vi er på jorden, ikke? Nej. Okay, der er vi på mig, på min skærm. Nej, du er ikke røget ud, vel? Nej, jeg er stadig. Jeg dør nu, jeg bliver skudt. Men det giver ingen mening. Nå, nu er jeg tilbage. Det giver god mening. Det er simpelthen så mærkeligt. Dude, hvor er der overhovedet en forretning? Jeg ved, der er en tankstation et sted, og tankstationer, der er der butikker, ikke? Jo. Men jeg ved ikke, hvor der er en tankstation. Jeg synes ikke, jeg kan se butikkerne på kortet. Jeg skal lige se, om man kan gå ind i Quick GPS måske. Martin, nej, Natklub, Facility, nej, IKEA. Der er en, hvad hedder det, en tøjforretning. Det kan være, der ligger en ting i nærheden af den. Må det ikke, men jeg synes bare, at jo, lige hernede. Plejer der ikke på kortet at være en butik? Nej, wow, vores helikopter, den virker ikke mere. Ud, dude. Ja. Jo, den virker. Ej, okay, super. Du lever stadig, ikke?
Jo. Jeg lever stadig. Sådan. Okay, nak lige politiet, mens jeg flytter lige. Jeg har vitterligt ikke noget liv, fordi det var, at jeg ikke fulgt med dig. Jeg kravler op på taget, så hurtigt jeg kan. Okay, jeg skal lige finde et sted, jeg kan ringe til Lester. Nu går den fast. Sådan der, blindgyde. Jeg er oppe på taget, så du kan lande her måske. Jeg prøver lige at finde et fladt tag, du kan lande på. Jamen, jeg har ikke helikopteren mere. Så er det svært. Ja, jeg ringer lige til Lester. Du mener Mo. Skal jeg hilse? Jeg elsker, når man lige har haft en masse politi efter sig. Og de er lige ved at få ramme på en, og så ringer man til Lester, og så er de helt chill og bare ligeglade. Sådan der. Så nu har jeg ikke nogen politi efter mig, og jeg lever i bedste velgående. Men jeg tænker lidt, hvis jeg falder ned her, hvilket jeg højst sandsynligt gør. Må ikke, du har en faldskærm? Jeg står op her. Kig op. Hej. Man kan ikke kigge direkte op i det her spil, medmindre man er... Nej, det kan man stadig ikke. Nå, derop. Hej. Hej. Skal du ikke ned derfra? Jo, men jeg ved ikke helt hvordan. Altså, jeg er lidt bange. Men bare, det kan jo være, du har en faldskærm. Bare tage chancen. Jeg valgte at hovedspringe ned i taget i stedet for. Smukt. Ja, det var faktisk en lille smule smukt. Min bil er herovre. Jeg picker dig lige op, og så kører vi hen til en forretning. Jeg har fundet pizzeria, men det kan man ikke gå ind i. Ja, jeg ved ikke rigtigt, hvorfor jeg har fået politiet efter mig. Det ved jeg ikke. Måske står du oven på toppen af en bygning, hvor du ikke må stå. Det synes jeg er noget fis. Altså, så synes jeg, de skulle skrive det med store bogstaver. Hej, du må ikke stå her. Altså, skriv det dog i stedet for bare at give mig politiet efter mig. Altså, der er jeg enig helt. Jeg er på din side her. Altså, du skal ikke tro, at jeg tager deres side. Jeg er fuldstændig og et og holdent og fuldt og fast enig. Også mig. Det var godt. Jeg bliver skudt af politiet nu. Jeg kommer ned til dig. Okay, det var måske... Det er så sindssygt ud, det der. Det var måske på en lidt mere dramatisk måde, end jeg havde forventet, jeg ville komme ned til dig på. Du var helt rød. Damn. Jeg var helt død. Nej, du var helt rød. Men du var også helt død. Det er dejligt at være død en gang imellem. Ja. Nå, vi skal så afslappende på en eller anden måde. Her. Men got it. Nå, jamen, det forstår jeg. Nej, det er sgu da en tøjforretning. Kan man også bare tage den hostage, tror du? Vi kan prøve. Hold din bil sådan strategisk parkeret. Nå, det kunne være, der var en her. Okay, vi laver lige den her uvending, og så rører vi en tøjbutik. Ja, og vi skal holde sådan nogenlunde strategisk, sådan så vi kan komme afsted hurtigt ud af døren. Det her. Det så tænker jeg, bare kan holde her, måske. Nej. Ja, fordi det skal altså være sådan, så nogenlunde begge døre er lige tilgængelige. Men vi skal også bare, vi kan risikere, at... Nej, det kan man ikke. Hvad med bare holde inde i forretningen? Er det ikke nemmere? Nej, det kan du ikke. Og så lukker hvorfor har jeg også en bred bil? Hvis du har en motorcykel, så vil den nok ikke være særlig god. Nej. Nå, vi skal gå ind stille og roligt. Men hvor skal jeg parkere? Skal jeg bare parkere her? Ja, det er nok meget fint. Okay, jeg parkerer lige lovligt, fordi man skal ikke bryde loven. Nej, det er meget realistisk. God point. Sådan der, det er helt lovligt mod køreretningen. Og... Ja. Vi skal... 2 sekunder fra. Jeg skal lige have en... Jeg skal have en ny kjole. Ja, det er også det, jeg tænkte. Skal vi have nogle... kan man ikke købe sandaler eller noget? Sko. Jeg køber lige nogle sko. Okay, vi går bare fod i dag. Ja, og det er gratis. Det er smart, ikke? Det er faktisk ret smart. Okay, jeg køber lige fint tøj i dagens anledning nu, hvor vi skal røve en... Det der, det skal jeg lige love for. Jeg vil faktisk gerne have mig en skovmandsskjorte, for at være helt ærlig. Jeg tager sgu bare min blå, som jeg allerede ejer. Prøv at se min ryg! Og den er blodig, men dit hår matcher din trøje, så... Det er jo det. Nå, skal vi starte vores lille... Ja, vi tager hver vores side af skranken, ikke? Jo, okay. Der kom en kunde ind. Der er en kunde i forretningen. Så det er bare en dårlig dag at komme på. Jeg kan ikke vælge et våben. Jeg kan ikke slå. Man kan ikke have våben herinde. Hvad er det for noget fis? 2 sekunder. Du åbner... Nej, jeg åbner døren for dig, så skyder du bare. Okay. Sådan der, så kom lige ud. Skal jeg skyde ind? Ja, okay, det var nemt nok. Fint nok. Vi mistede vores kunde. Ja, men det... Jeg kunne ikke være mere ligeglad. Hun er død. Hun levede stadig. Hvad? Jeg fik $90. Og politiet kommer, eller unfair. Hvad? Nå, jamen, vi lader bare som om, vi arbejder her, så. Det er nemt. Der er ikke politi efter mig nu, så jeg skal lige skyde på dem. Sådan der. Og jeg har droppet en bombe her, det er rigtig dumt. Lad os lige gå med.
Bare roligt, den eksploderer først, når jeg trykker G. Okay, jeg skal lige have mit body armor på. Ej, jeg har kun noget dårligt. Hvordan kommer har det? Har vi nogle snacks? Ego, et eller andet. Sådan der, jeg spiser lige nogle snacks. Du holder dem lige her imens, ikke? Jo. Sådan der. Okay. Hvor længe kan vi holde det her ud? Vi har 3 stjerner lige nu. Ja, vi er 3 stjerner. Vi er salami. Ja, lækkert. Hvis de er lidt sløve i dag, de der politimænd. Det synes jeg faktisk også. Altså, vi kunne jo vitterligt nå at stikke af, men hvad er det sjovt i det? Okay, så går du altså også bare ud og opsøger konflikten, ikke? Ja, okay, altså, så får lige sådan der. Ja, det skal de da ikke bestemme, mand. Men det er meget lækkert, at man kun kan skyde sådan gennem døren, ikke? Og vi kan også kun blive skudt igennem døren. Okay, hvad laver idioten? Han kan sgu da ikke bare vende ryggen til. De opfører sig mærkeligt nogle gange. Altså, regel nummer 1 i badminton, man skal aldrig vende ryggen til nettet. Regel nummer 1, når man løber forbi en butiksfacade, hvor det er, man ligesom kæmper mod folk. Aldrig vende nakken til. Det er jo det. Altså, det står... Der er nogle flere, herovre. Jeg kan ikke se noget på grund af døren. I will never die. Jeg bruger lige min shotgun. Den har jeg ikke brugt i lang tid. Jeg stiller mig altså lige op på skranken. Der er ikke nogen at skyde. Jamen, de er virkelig, virkelig dårlige og svage til ligesom at... Okay, så kommer der sådan en specialstyrke til gengæld. Ja, det var et skud, altså de døde. Altså, de... Boom! Jeg elsker den her shotgun. Han er min! Nej, undskyld. Han var din. Ham der, han er min. Det var din. Jeg skal nok stoppe. Ham der. Fik ham. Også dig. Dig. Nej. Nå, du lever stadig. Boom. Der er en bag bilen et sted. Boom. Hvad er de for dårlige nu? Boom. Du står bare klar. Direkte ind. Ja, der kommer nogen nu. Endelig. Efter lang. Altså. Fire in the hole. Nej, det er min egen bil. Jeg er død. Jeg sprang min egen bil i luft. Det er fandme dumt. Den ramte døren jo og prallede af. Nu skal jeg betale 20.000 for at få repareret min bil eller andet. Det er virkelig dumt. Altså, det kunne man måske godt have været fundet. Jeg er lige ved at dø, men jeg skal nok hævne dig. Okay, jeg er død. Jeg kommer og redder dig. Du er død. Simpelthen. Ja, så må vi finde en ny butik. Ned. Det var ikke særlig succesfuldt. Nej, vi bliver vel nødt til at finde en ny butik, så? Jeg har en politibil, hvis det er. Nå. Skal vi ikke bare tage den? Jo. Nej, de er efter mig igen, jeg er død. What? Hej. Au. Hej. Jeg synes du ikke... Hvorfor gør du ikke modstand? Jeg er ved at ringe til mekanikeren, altså. Ja, du ramte ikke. Høj! Au. High five. Det vil du fortryde. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Faktisk det vil du fortryde. Du vil fortryde det. Jeg tror, du vil fortryde det. Jeg tror, du vil fortryde det. Lige om lidt ved at demonstrere, hvor meget du vil fortryde det, faktisk. Hvorfor? Hvorfor vil du det? Au, der var en stolpe. En søjle hedder det. Er du klar på at fortryde det? Wow! Hvad lavede du? Det var dig, der kom til at fortryde det. Ej. Undskyld, men når der er folk, der siger, at jeg vil fortryde det, så tænker jeg, at det vil jeg ikke. Vi lever i et frit land. Jeg skal have lov til at gøre, hvad jeg vil. Jeg havde lige fået repareret min bil, dude. Men var du klar på, at det der ville ske? Ja, jeg er altid klar på lidt af hvert. Nå, okay. Kom ind i bilen. Jeg har fundet en politi-SUV. Jamen, jeg har fundet den her. Okay, jeg har ikke fundet den vel, men jeg... Nå, skal vi ikke du finde kører. En ny butik? Ja, kom, find en ny butik. Okay, Politiet er efter mig nu. Men der var der engang, hvor der var rigtige butikker. De er her stadig, der er bare ikke så mange af dem. Jamen, de er ikke på kortet. Wow, den drejer dårligt. den var hård, den der stolpe. Nej, pjat med dig. Det er dig, der er svag. Når du er der, jeg tror du... Ja, lige her. Kom, kør. Nej, lige herinde. Kør. Dem er der masser af i Jylland. Det er jo det. Det er jo lige netop det. Okay, hvor skal vi hen? Jeg nakker lige nogen imens. Okay, vi kører ind i ham her. Han er hyggelig. Vi kan også bare se, hvor længe... Wow. Okay, det var faktisk ikke særlig godt for bilen, kan jeg så løfte sløret for. Skal vi ikke tage ud i lufthavnen?
Jo, lad os det. Okay, så skal vi... så finde et fly. Ja, og så flyver vi ud mod aftensolen sammen. Sætter du et checkpoint til der, hvor vi skal hen? Det kan jeg da godt, hvis du siger det, men jeg gør det ikke, fordi du siger det. What? Okay, super. Mener du Fort San Cudo, eller bare lufthavnen? Lufthavnen. Eller okay, der har sat en waypoint til. Der er 3 kilometer. Ej, ja, jeg kører som en brækket musemot. Det kan man godt sige. Ja, yeah, sure. Jeg ved ikke helt, hvad det skal betyde. Hvad laver ham deroppe? Han kører det helt i rapporten. Wow, den her pløjer bare igennem alt. Jamen, den er dejlig, ikke? Jeg kan godt lide det. Jeg synes, du, hvis du en dag har for mange penge, kunne tænke dig en bil, ikke? Den her, ja. Ikke? Der er en forretning her. Nej, det ved jeg ikke. Men jeg synes ikke, altså der plejede at være de der indkøbskurve. Ja, men vil du være, bare køre til lufthavnen, det er nemmere. Lufthavnen er jo teknisk set også en forretning, ikke? Jo, altså det er jo en forretning, hvor det handler om at sælge rejser til folk. Ja, der var også en herovre faktisk. Var der en butik? Boom. Jeg synes, det er rigtig sødt af dem, at de råber, at vi skal stoppe bilen, men altså, det er ikke nødvendigt. Vi kan godt finde ud af at køre. Nej. Hvorfor holder der folk stille her? Altså, hvad tror jeg, det er? Overhældingsbanen? Det er en motorvej. Hvad laver du? Wow! Hvordan nåede du over der? Ej, det var vildt faktisk. Det ved jeg ikke, hvad jeg laver. Det var meget heldigt. Voldsomt heldigt. Ellers er det en kæmpe omvej. Wow. Det er dumt. Det er virkelig dumt. Men det er også lidt sjovt. Men så ringer vi da lige og får politiet væk. Nej. Vi laver den helt dyre. Jeg tror altså godt, du kan køre igennem. Ja, vi laver den helt dyre. Ja. Nej, hvad laver du? Hvor dårlig er du lige? Hvad laver du? Din spade. Jeg sagde jo, det var den helt dyre. Wow, prøv lige det der igen, men lad være med at gøre det galt. Sådan der, smukt. Jeg må indrømme, okay. Jeg aner ikke rigtig, hvad jeg laver, når jeg kører bil med tastatur og mus. Kører bil, når du kører bil, okay? Okay. Hvor har du en fly hen? Er det herinde? Jeg har aldrig... Der er den der helikopter der faktisk, den er meget fed. Og vi har også den her. Wow! Så holder der bare lidt fly. Vil du flyve, eller skal jeg? Jeg skal nok flyve. Altså, jeg er flyvende. Det er fint. Det er fint. Jeg hopper bare med. Godt nok, sådan der. 3 stjerner. Hvordan er det, man flyver? Ja, først og fremmest, så prøv at undgå at ramme ting. Wow. Det var en hurtig letning. Der er nogen, der er nødt til det. Jeg vil ønske, man kunne flyve i de store passagerfly her i online. Det kan man kun offline. Det er ret trist. Men jeg vil så sige, jeg tror, vores fly har lidt overlast i form af, at vi ramte ind i en politibil. Så der går nok ikke særlig længe, før vi styrter ned. Du kan prøve at flyve ind i en helikopter. Ej, der er turbulens! Ja, eller også er det bare dig, der er skrald til at flyve. Nej, der er turbulens. Det er slet ikke mig. Skal du ikke lige have landingsstillet op ved at trykke G? Og hvis du havde sagt F, så havde jeg trykket det. Øj, der er virkelig turbulens. Dårlig undskyldning. Prøv lige at ramme ind en helikopter. Nå, jeg tror lige, du skulle til at sige noget, fordi så ved jeg det, så vil videoen være nødt til at slutte i sort skærm. Ja, nej, det skal vi ikke ramme. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ærligt, jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Prøv at rette op, dude. Vi skal ikke dø nu. Jeg er alt for ung. Hvad laver du? Det er den forkerte vej. Det der er ret ned. Det der er ikke ret op. Jeg troede, det var Hudson. Men Hudson-floden lander man jo på. Man styrer der ikke ned i den. Nej, det ved jeg godt. Men jeg tog fejl, okay? Og altså, der var du jo. En fed bil. Tak. Det er en, jeg lige har fundet. Den er sennepsgul. Ja, ikke? Er rigtig flot. Nej, det er den ikke. Tak. Nå. Tak for denne gang. Jeg håber, vi ses en anden gang, Kova. Jeg kan godt lide at gøre dumme ting med dig. Min lige måde. Ja, tak. Og tak til dem, der så med. Håber, I kunne lide videoen. Og hvis I vil mere GTA i fremtiden, så smid like på videoen. Og ellers må I have en fantastisk dag. Ses næste gang. Hej hej. Det er sgu smukt. Det er meget smukt.